Prøv lige at vente lidt. Hvad siger du? Hvor dum skal man være, for at man lægger sig ind i den her? Ja, vil du kravle hen over den der? Jo, han og Christian kravlet igennem den. Metal. Der er hver mit liv lige nu. Okay. Minutter endnu, cirka. Cirka. Så skynd jer på alt det her. Kom med Kitty, vi tager den her pisse hurtigt. Ja, 10 minutter. John, jeg gider ikke den der. Nå, så kigger du bare. Så stop dog! Nej! Ikke.